er det, man kalder en rammeværk, altså et framework, hvor alle ting, de har en repræsentation og en tilstedeværelse på internettet. Mere specifikt, så handler det om, at IoT, det bygger en bro mellem nye applikationer og services, mellem den fysiske og den virtuelle verden, hvor det er det, man kalder maskine-til-maskine-kommunikation, som giver sådan en base af kommunikationen mellem tingene. Så det sørger simpelthen for, at vi andre ikke skal tage stilling til, hvordan fungerer den her kommunikation. Det kommer til at fungere plug and play. Det hele det handler om at bygge de her nye applikationer og services ovenpå. Og det er også det, der er vigtigt at forstå, fordi det er normalt ikke teknikken, der rigtig er problemet for virksomhederne, der går i gang med IoT. Det er et spørgsmål om at fokusere på de forretningsmodeller, som skal til for at få skabt værdi. Hvis man tager det sådan lidt mere overordnet, hvordan ser sådan et IoT-system så ud på et komponentniveau? Vi starter her nede i bunden med en thing. Den er blevet ændret en lille smule, så mit G er flyttet ned. Men det er altså et eller andet objekt, som vi gerne vil have en virtuel repræsentation af. Altså vi skal have trukket noget data ud af den her ting, eller om den her ting, som vi kan bruge til at repræsentere den på internettet. Det gør vi ved at koble en device på. Og den har normalt tre elementer. Den har en sensor, som kan måle på tingen. Den har en aktuator, som også kan påvirke tingen, hvis vi skal for eksempel tænde eller slukke lyset. Og så er der noget analog elektronik til ligesom at styre, enten modtage signalerne fra sensorerne, eller styre aktuatoren i forhold til, hvad vi skal gøre. Så har vi brug for at digitalisere de her analoge signaler, så vi har nogle 0 og 1 repræsentationer af, hvad er det for data, som vi rent faktisk får, og de indstillinger, som vi laver på enheden. For at gøre det, så skal vi koble den her ting til det, vi kalder et ID-nummer. Altså, den skal have en unik identifikation på internettet. Normalt, så hvis man gør det direkte, så kan man gøre det med sådan noget, der hedder IPv6. For eksempel, men det er en relativt tung protokol, så ofte så ser vi, at der er et særligt ID-nummer i devices, så er der en eller anden form for trådløs opkobling op til de her gateways, som så har en IP-baseret kommunikation ud til en server. Og den her server, den har så flere forskellige elementer. Den har det, vi kalder en rule-based engine, det vil sige, at når data kommer ind, så bliver der allerede der truffet en beslutning af, er det her noget data, som vi skal gøre noget ved, eller er det for eksempel præcis den samme værdi, som vi modtog sidst, så kan vi godt smide det ud, fordi vi ved stadigvæk, at værdierne er de samme. Så sender den samtidig den data, der har forandret sig hen til det, der hedder en event trigger, så den kan gå ind og lave nogle handlinger. Det kunne for eksempel være, at vi har nogle lyssensorer, som sidder i bygningen, som kan se, at nu er der begyndt at komme skumring, og så begynder vi at sende signalerne tilbage til alle de her ting, vores lamper, som så tænder på baggrund af det. Udover det, så har vi det, der hedder analytics, altså hvor vi laver algoritmer og kunstig intelligens, som analyserer på dataene, hvor vi samler dem fra flere forskellige enheder. Og vi skal selvfølgelig også sørge for at gemme det, så vi har noget historisk data, som vi kan begynde at bygge nye services op på. Udover det, så har vi det, der hedder device management. En af de helt store udfordringer på, hvilke enheder sidder hvor og hvad de er forbundet til. Så den her kobling mellem, hvilken ting er det, hvilket ID-nummer og hvilket IP-adresse er det, de har. Og hvordan sørger vi for, at vi opdaterer dem. Fordi det er det næste, som man skal fokusere på, det er device-sikkerheden. Altså, hvordan kan vi sørge for at opdatere den software, der sidder på, så man ikke får problemer med cybersikkerhed, fordi der er fundet nye sårbarheder i den software, som man har anvendt. Udover det, så skal vi jo også sørge for at have noget adgang udadtil. Så der har vi blandt andet et API, Advanced Programming Interface, som kan sørge for at levere data, enten til internettet, hvor vi kan hive data og kombinere det sammen med det, vi har gemt, eller vores analytics, eller ved hjælp af nogle apps, som så går ud til selve brugerne og slutbrugerne af systemet. Så får vi ligesom sluttet hele ringen i forhold til, hvad sådan et IoT-system består af. Hvis man gør det sådan lidt mere konkret, og hvorfor er det her IoT, det er så smart, så har vi et lille IDemobit kit. Hvis vi nu havde været fysisk til konference, så kunne jeg sidde og plukke dem sammen. Det er sådan et lille Lego-sæt, hvor vi har forskellige sensorer og aktuatorer, som vi kan bygge sammen med vores Odin udviklingsbord. I kan se, at han har en lille vikinghat osv. Men i bund og grund, så handler det om, at så kan vi sørge for at samle de her signaler med sådan noget relativt lavintelligent elektronik, som så sender det til en computer, som så sender det videre til en
platform. I det her tilfælde, så kunne det for eksempel være IBM Bluemix, men der er også andre, og det vender jeg tilbage til. Og det, der så er det helt centrale i det, det er, at den kan så sende beskeder videre til noget, der hedder if this, then that. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der kender det, men i bund og grund, så er det sådan en service, som man selv kan konfigurere som slutbruger til at udføre nogle af de her handlinger. Så det vil sige, at de her event triggers, som man for eksempel gerne vil lave, dem kan man styre. Så det kan for eksempel være Philips Hue, som er en del af økosystemet inden for If This and That, som man kan styre sine lamper ved hjælp af de her sensorer. Det kan man også gøre ved hjælp af sin smartphone, eller ved hjælp af en ringeklokke, som man sætter ude på døren, så når der er nogen, der ringer på, så tænder den automatisk lyset i gangen, når man kommer derud. Så det er simpelthen et spørgsmål om, at det her med forbindelser mellem ting, det bliver meget lettere at få til at opstå, og som også kommer til at spille ind i vores lysstyringsinfrastruktur, hvor vi før skulle trække kabler eller lave trådløse kontakter, som så skulle konfigureres, så kan vi nu begynde at bruge de her services, som gør, at brugerne meget mere dynamisk kan bygge præcis de systemer, de har lyst til. En af de ting, som også opstår meget, det er jo, at man for eksempel har sådan noget som Alexa og Siri osv., som man kan tale til ud i sit rum, og så ved hjælp af den her if this then that, så kan man også bruge det til at styre Philips Hue. Så der kommer utrolig mange nye intelligente moduler, som man kan udbytte de andre moduler med, så man gradvist kan opbygge system til at blive klogere. Fordi det handler i stor stil også omkring økosystemer. Så i den klassiske forretningsmodel og i den virkelige verden, så snakker vi om et ekosystem, hvor man kan godt have sådan et egocentrisk blik på verden, hvor man har manden øverst og kvinden og valen derunder. Det er ikke mig, der har lavet figuren, skal det lige siges, og slet ikke i disse MeToo-dage. Og så har vi ellers fødekæden dernedad. Men i virkeligheden så er det jo sådan, at man bliver nødt til at betragte den biologiske verden som et økosystem, hvor alle aktørerne de arbejder sammen, er organismer, som alle sammen supporterer hinanden og hjælper hinanden til at blive stærkere. Fordi det, der så sker, det er, for at komme tilbage til mit eksempel fra lysstyringen med GUI, det GUI oprindeligt gerne ville, det var, at de har en hel masse armaturer og lamper, som de gerne ville have IoT-data på. Og det første, de sagde, det var, at vi vil gerne have en sensor, som kan sidde og måle på lampen. Og så ud fra den spektrale komposition, som kommer fra lyskilden, så kan vi sige noget om, hvor lang levetid er der tilbage. Så når nu man skal ud og erstatte lamper på et hospital for eksempel, hvor der sidder 40.000 armaturer, når man nu er i gang med at skifte pærer på nogle af dem, jamen, så skal man også sørge for at tage dem, der er ved at springe, fordi det er arbejdsløn, der i virkeligheden er den dyre, og ikke det at udskifte pærerne 2 uger tidligere, end de egentlig skulle have gået. Men det, de så fandt ud af i GUI, det var at sige, jamen, når vi nu alligevel har en chip, der sidder og måler opad, hvorfor laver vi så ikke også en chip, der sidder og måler nedad? Så nu har vi lavet en billedgenkendelseschip, som så sidder og tager video ned. Og ud fra det, så kan man begynde at lave for eksempel det, der hedder footfall-detektion. Så det vil sige, at man kan se præcis, hvor går folk henne i den her bygning, hvor mange mennesker er der til stede i lokalerne. Så man kan lave automatisk rapportering, for eksempel i forhold til corona. Er der nogle steder, hvor man har overskredet de grænser, der er for, hvor mange der må være i kontorerne? Men mindst lige så vigtigt i sådan noget som supermarkeder, når nu der er tilbud på 3-stjernet salami, er det så et tilbud, der rent faktisk trækker folk til, og hvor går de så hen og køber andre varer? Så derved så bliver de en del af at sælge data til deres kunder, i stedet for bare at sælge lamperne. Det har de så sådan en Virtual Integration Manager, og en gateway, og så en cloud service, som så forbinder til tredjeparts applikationer. Så jeg håber, I kan se, at der er en meget tæt kobling mellem den mere generelle arkitektur, som jeg tegnede før, og så til den implementering, som GUI har lavet. Og det, der er det essentielle her, det er, at man så som lampeproducent kan gå ind og blive en del af det her økosystem, hvor de har taget en anden platform, som er mere generisk, og så anvendt den konkret til lysstyring og til de relaterede data, som man kan opsamle ved hjælp af den her chip, så man kan levere nye services til ens kunder. Så det handler også om at gøre ens kunder, altså GUI's kunder, bedre til at hjælpe med at komme i gang med IoT, og derved blive en del af IoT-økosystemet. Fordi
når man snakker om forskellige platforme, så er der flere forskellige elementer, som man kan kigge på. Dem, som de fleste kigger på til at starte med, det er det, vi kalder de cloud-centriske platforme, som er hernede i venstre hjørne. Det er Microsoft Azure, det er IBM Watson IoT, og det er Amazon AWS IoT. Men de her, det er det, man kalder schweizerknive, så de kan sådan set det hele, alt hvad man overhovedet kunne ønske sig, men det gør også, at der er mange ting, som så skal være meget konfigureret, de skal konfigureres specifikt til applikationen. Derfor så ser man, at der er flere platforme, som så har et mere dedikeret fokus. Så for eksempel, så kan det være mere industriorienteret. Så der snakker man om sådan noget som PTC ThingWorks, Bosch Software Innovation Suite og General Electric's Predix, og Siemens Mindsphere er også i den kategori. Så er der nogen, som er mere kommunikationscentreret, altså som handler meget om, hvordan sørger man for kommunikationen mellem enhederne. Så der er det mange gange, hvor man bruger det til at sætte netværkene op med og konfigurere dem. Og derefter så leverer dataene videre, for eksempel til sådan en cloud-centrisk platform eller en industricentrisk. Og så er der dem, som er device-centriske, hvor man bruger nogle bestemte hardware-platforme, som man så bruger, og så kan lave den her device-management med opdatering af cybersikkerhed og software osv. Så ud over det, så er der det, vi kalder SMI-platform, som igen er endnu mere dedikeret. Og faktisk så kan I se her, at der er everything. Og det, der er interessant for eksempel med GUI's platform, det er, at GUI's platform er baseret på everything, som så igen er baseret på Microsoft Azure. Så man kan se, at det her med, at de bliver mere og mere specificeret i forhold til, hvor er det, vi anvender dem henne. Så det skal man være særligt opmærksom på, når man går i gang med IoT og lysstyring, at det er vigtigt også at se på, hvad er det for nogle platforme, som giver nogle særlige muligheder, som man så ikke selv skal udvikle fra bunden. Også fordi, at de her platforme bliver jo så udviklet igen af dem, der står for dem, og de laver så flere services, som er specifikke i forhold til lysstyring og de data, som man kan anvende der. En ting, man dog også skal være opmærksom på, det er, at der er også en del open source platforme. Så det er for eksempel sådan noget som Eclipse IoT, Fireware og Open IoT især, som er gratis software. Man kan selv installere det på sin egen server hjemme i sin egen virksomhed, og så sætter man en lille applikation op, som så står og samler alle de her IoT-data, hvor man så ikke skal betale licenser. Vores erfaring er dog, at de omkostninger, der er på langt de fleste af de her andre platforme, er relativt lave i forhold til open source platformene, og de kræver relativt store kompetencer for at udvikle på baggrund af dem. Så derfor så ser vi ofte, at virksomheder går direkte til nogle af de mere dedikerede kommercielle platforme. Udover det, så skal man jo også se på, jamen, hvad er det så for nogle trådløse teknologier, som vi skal anvende i forhold til IoT. Og der er sådan en god standard sammenligning, hvor man kigger på, hvad er vores rækkevidde. Så hernede på x-aksen, der kan I se, at der har I en rækkevidde. Vi går fra 1 meter hernede, eller faktisk 10 cm med RFID-kommunikation, op til 10 meter, til 100 meter, til cirka 10 km med de her teknologier, som vi kommer op på her. Udover det, så på y-aksen, så skal man se på dataraten, altså hvor meget data er vi i stand til at skubbe igennem. Mange gange, når vi taler om IoT, så taler vi om systemer, som ikke har særlig store behov for at indsamle data. Eller i hvert fald, at de data, vi skal bruge, det er relativt kompakte. Men vi ser også applikationer, hvor der begynder at være relativt store databehov. Så for eksempel så har vi samarbejdet med Scantec, som samler data ind fra busser i hele Danmark. Og sådan en bus, den kan typisk samle ca. 200 gigabyte år. Og det er alt fra, hvor meget er det, chaufføren trykker på speederen eller bremsen, til hvad er driftstemperaturen på motoren, er der nogle fejlkoder på den, som skal registreres, og hvor mange passagerer er der med, osv. osv. Er den forsinket i forhold til køreplanen? Så man begynder altså også at se nogle IoT-applikationer, hvor der er relativt meget data. Og der er det igen, at vi skal se på, hvad er det for en relation, der er mellem data og det effekt, som systemerne skal bruge. Fordi
desto længere vi bevæger os op i datarate, desto højere effektforbrug har de også. Og det er der, hvor lysstyring har en særlig styrke ved, at de har 230 volts AC-forbindelser. Så det er der, hvor vi kan placere de her gateways, og vi kan placere enheder, som kan fungere med at koble ud til internettet. Men når man kigger på enhederne selv, så kan de godt kommunikere med relativt lave datarater, men også med højere i kortere tid, fordi der er en gateway, der lytter hele tiden. Så derfor så kan man godt have sådan noget som Bluetooth-enheder, der kører på batteri, som så kommunikerer op imod infrastrukturen i lysstyringen. Sådan for lige at tage den ned fra bunden, RFID-kommunikation, det er jo det, man normalt kender fra adgangssystemer. Så det er sådan noget, der bliver brugt i logistikstyring og adgangskontrol til faciliteter. Den næste kategori er det, vi kalder mesh-netværk short-range communication. Så der har vi der, hvor vi typisk kan dække det, der svarer til et hus med en enkelt gateway eller to. Og der er det sådan noget som Bluetooth Low Energy, det er Zigbee, det er Z-Wave og det er Thread. Og der er det igen, at man skal se på det. Måske mere i forhold til alliancer, der findes inden for de her forskellige teknologier, hvilke andre leverandører bruger dem i forhold til, hvad man skal vælge. Går man højere op, så kigger vi på sådan noget som Bluetooth, hvor det jo normalt bliver brugt til headset og audio-kommunikation. Og når vi kommer op på datainfrastrukturen, jamen, så er det jo typisk Wi-Fi-systemer, som bliver brugt. De næste som vi kan se på, og det er der virkelig er sket noget inden for IoT, det er det, der hedder ulicenseret Low Power Wide Area Networks. Så der kan man med en enkelt gateway få rækkevidde på 3-10 km, hvor man så kan have alle de her batteriforsynede enheder koblet op på det. Og det er sådan noget som LoRaWAN, som man selv typisk installerer, eller man bruger sådan nogen som Sibicom i Danmark til at anvende. Det kan være Sigfox, som bliver drevet af IoT Danmark. Eller det kan være Wireless Embus, som for eksempel er den infrastrukturs kommunikationsteknologi, som Kamstrup bruger til at samle data ind fra deres el-, vand- og varmemålere. Og de kører alle sammen i de ulicenserede frekvensbånd, så det vil sige, at der er ikke nogen licenser, der skal betales for at kunne bruge de frekvenser, man kommunikerer med. Så er der det, der hedder Low Power Cellular, som er LTE Cat-M og Narrowband IoT. Så det er de IoT-standarder, som bliver rullet ud af teleselskaberne især, som kan anvendes til det. Og så til sidst, så er der jo de klassiske cellulære standarder, 2G, 3G, 4G og 5G, som alle sammen også bliver anvendt til IoT. Primært dog 2G og 4G. Devices er ikke på 3G. Og vi begynder at se nogle anvendelser på 5G, når man skal have meget lav latency, altså hvis man skal under cirka 2 millisekunder i latenstid, fra man trykker på en knap til der kommer data ind i den anden ende. Og det er noget, som vi ellers ikke har set før, at det kan gå så stærkt. Så kan I se, at alle de her forskellige teknologier, de er farvekodet. Og den farvekode, den handler om, hvad er det for en pris, som man skal betale for teknologierne. Og det er jo selvfølgelig noget, der skal måles i træskolængder, men det er det, man kalder total cost of ownership. Så det er, hvor man både kigger på, hvad er det modulerne koster, hvad er det koster at have abonnement til de forskellige services og til netværket. Men man skal bare huske på, at når man vælger de her trådløse teknologier, så skal man gøre sig nogle lidt bredere ting bevidst. Hvad er det for et område, vi skal dække? Er det nogle mobile enheder? Det vil sige, er det også noget, der bevæger sig ud af bygningen, og skal de så også have dækning der? Skal der være nogle lokationsbaserede services, som nogle af teknologierne understøttes, og nogle af dem ikke gør? Altså ud over GPS-lokationer. Hvor meget data er det, vi skal bruge? Selvfølgelig, hvor meget er det, man skal sende, men også antallet af transmissioner, man har brug for per dag. Fordi det er noget af det, der er begrænset i nogle af de her ulicenserede bånd. Latenstiden, hvor lang tid kan man vælge, hvad er det for en strømforbrug, der er, og så selvfølgelig, hvad er det koster. Og så måske allervigtigst til sidst, det er, hvor stor en tilslutning er der til teknologierne fra industrien, især i den branche, som I er i. Og det er jo så det, I skal se på særligt. Og hvordan kan man så komme videre med det her med at implementere IoT?
Vi har i Force Technology lavet et samarbejde med Alexandra Instituttet, hvor vi har oprettet Nordic IoT Center. Og Nordic IoT Center, det er der, hvor vi samarbejder med de største leverandører af IoT i Danmark. Og det er bredt forankret, så det er både hardwareudviklere, og det er softwareudviklere, men det er også netværksleverandører, og så er det forskere fra universiteterne. Så på den måde, så sørger vi ligesom for, at hvis man skal i gang med IoT, så sørger vi for at få lavet de rigtige partnerskaber mellem dem, der skal i gang med IoT, og dem, der rent faktisk kan udvikle den. Og det gør vi ved at kigge på, hvad er det for nogle kompetencer, man har internt i virksomheden, versus hvad er det for nogle kompetencer, som kan tilbydes af de virksomheder, der allerede findes. Hvis I allerede i dag har IoT-baserede services og IoT-baserede systemer, så vil vi meget gerne høre fra jer, så kan I komme ind og blive partner i Danmark, fordi så kan I jo igen blive en af leverandørerne til slutkunderne i forhold til, hvad er det, man skal fokusere på, når man skal videre med IoT. Det er gratis at være partner. Det eneste, man skal kunne vise, det er et dansk CVR-nummer, og så skal man have tre cases inden for IoT, som man kan beskrive på vores hjemmeside. Fordi det er det, vi har samlet inde på nordiciotcenter.dk/cases, hvor vi har 75 cases i forhold til IoT. Vi har blandt andet noget omkring lysstyring med Alfred Preis, og der er flere forskellige lysstyringssystemer også til kommunal anvendelse, både i Danmark og Norge og Sverige. Så der kan man komme ind og blive inspireret. Men til sidst vil jeg egentlig bare sige og komme med et forslag og et tilbud, det er at kigge på vores Getting Started Service. Fordi det vi gør der, det er, at der kigger vi på jeres organisation. Hvad er det for en modenhed, I har inden for de bestemte teknologier? Og i forhold til udrulning af nye teknologier, hvad er det for nogle forretningsudviklingskompetencer, der er? Og hvor godt har I fat i jeres kunder i forhold til dialog med dem? Så sætter vi møder op med nogle af de her eksperter fra vores økosystem, sådan så I kan blive inspireret til, jamen hvad er det konkret, de kan tilbyde jer, der hvor I selv har huller i forhold til udviklingen. Så det kan være konkret det udviklede devices, men det kan også godt være tilpasning af de softwareplatform, som allerede findes, eller at man identificerer den rigtige softwareplatform. Og så til sidst, så laver vi en assessment-rapport, som ligesom beskriver, hvad er den bedste vej frem for jer i forhold til at få udviklet IoT-løsninger til jeres egen virksomhed. Det var alt, hvad jeg havde at sige. Det var komprimeret. Det var det. Jeg havde jo også kun 20 minutter. Og det var spændende. Ja, og vi er så godt og vel ved at være der, så tusind tak for det. Jeg ved ikke.